Under krigen blev omkring 300 allierede flyvemaskiner skudt ned over Danmark. Hvis besætningen var så heldig at overleve, søgte de ofte hjælp hos de lokale for at få et sted at skjule sig for tyskerne. Mødet med de uventede engelske gæster og danskerne resulterede ofte i venskaber, som kunne genoptages efter krigen, enten af flyverne selv eller af deres børn. Den 7. oktober 1944 fik de i Gørding uventet besøg fra oven. Den engelske pilot George Abercasey nødlandede sit fly på Danmark. He might well have come in this way. I dag besøgte hans søn og datter for første gang stedet, hvor deres far og 6 besætningsmedlemmer blev tvunget ned på dansk jord. It's very moving. Suddenly it's making it real. It came in across the wind. En af flyets officerer blev dræbt, og det var ved hans mindesten, at pårørende modstandsfolk og Royal Air Force i dag, 65 år efter, mindedes den tragiske dag. To come and remember the sacrifice of Pilot Officer Philp is an important moment in my life. Men dagen handlede også om at sige tak til lokalbefolkningen, som dengang hjalp de overlevende i sikkerhed. Coming here to be amongst the local Danish people here today is a way of expressing solidarity with them. George Abercasey døde i starten af 90'erne. Han har kun ganske få gange snakket om sine oplevelser i Danmark. Det var for smertefuldt. Men søskendeparret er sikre på, at mindehøjtideligheden i dag vil have gjort et stort indtryk på ham. He would be very proud and very grateful, very pleased that Danish people after all this time want to remember. En kom fra Canada, More bombing raids over Germany. en anden fra Australien, til Tarm, hvor hun fik sin fars flyvehandsker. It means a lot to me. De 2 kvinder er på vej af Memory Lane i jagten på fædrenes dramatiske historie. This identity card was made by the resistance. Det her er rester af den Lancaster, der blev skudt ned over Tarm en aften i marts for 66 år siden. 2 af de 7 besætningsmedlemmer døde, mens 5 overlevede, heriblandt de 2 australiere. I mean, I'm just thrilled. This is exciting. You know, it's history come alive. Havde det ikke været for den dengang 20-årige Dorothea, var de 2 australiere formentlig gået lige i hænderne på tyskerne. De pekte ind af Tarm. Nej, sagde I må ikke gå derind, der er så mange tyskere. Jeg kan engelsk. Så sagde jeg til dem, I skal følge med mig tilbage. They came this way. Et vigtigt mål er nået. En mark uden for Tarm. So is this your recollection of where it was? Det var lige her flyet styrtede ned. There are people here who witnessed it. You know, they're still alive. They can tell us the story. So I'm so thrilled that I've come to do this. Det lykkedes de 2 mænd at flygte til Sverige, ikke mindst takket være lokal hjælp. I just feel the Danish people that helped him saved his life. Natten mellem den 6. og 7. oktober 1944 var et engelsk Stirling-bombefly lastet med våben til den danske modstandsbevægelse på vej mod Hornslet i Østjylland. Men en tysk natjager opdager flyet og skyder det ned på en mark i nærheden af Vim i Vestjylland. I remember Ross Phillips shouting, for God's sake, get the nose up, skipper, we're going into the bank. And he pulled the nose up, but having pulled the nose up to miss the bank, you know, we're traveling about 200 miles an hour. He had to crash land because the starboard was completely on fire and the fuselage was on fire as well, and we crashed. Få 100 meter derfra, på gårdens Stamphøj, bliver ægteparret Christa og Christen Brunsgaard vækket brat. Kalk, det drysser ned i hovedet, for der var luft af kalk, eller også. Så vi gik op og kiggede, men vi kunne ikke se nogen ting. Og så gik vi i seng igen. Men en øjeblik af, så kommer koldt banke over vinduet. Der faldt en flyvemaskine ned og Fenvær Quie. Og vi skal op se til ham, så han. Stirling LK 238 brænder, og navigatøren Richard Robert Gee er slået bevidstløs. When I came to, there's black smoke in the aircraft,
and I tried to get loose, and I found my parachute harness had got caught on the table, and I was sort of strapped inside the table. And I thought, well, this is a silly way to die. But I pulled again, and I came loose. Ikke hele besætningen er kommet ud. Bombesøgeren Ross Philp er stadig i flyet. By which time, of course, the front of the aircraft was just one massive flame. I remember Albert Cassis was wanting to go back into the aircraft, but two things stopped him, really, because we couldn't get back up again. We had no ladders at all. And apart from that, the front of the nose of the aircraft was blowing up. So we pulled them back. But we're in a state of chaos, we see, because Desi Flower, the flight engineer, was badly burnt. He really was burnt. As I said before, his bones were sticking through his knuckles. Fortunately for him, he was wearing a long flying suit which protected his body. Woodham, he came along for the trip, Woodham, just for the experience, some experience. And he got a mouthful of sulfuric acid fumes into his guts. And I was burnt on my hands and my face. But we staggered out and took stock. And we thought, well, any minute now, the Germans are going to be here, so we better start moving. Så gik Christen og Karl, så gik de derop i mark. Og de kom jo ind i lysskært op ved flyvemaskinen, for den brændte jo derop. Og de kunne se, der var flyvedrag, der var, eller hvad vi kalder pilotdrag, hvad kalder de det? Det var jo altså... Smidt. Ja, det var smidt derop. Men som de bedst gik der, så hørte de nok, der var noget ligesom der så snart jo, nu kommer der flere. Og så en øjeblik af, så fløj der kugler om og hovedrullen. Lykkeligvis bliver ingen af dem ramt af de tyske kugler, og englænderne er flygtet. Undtagen Ross Ferrier Philp, han er i flyet død. Mekanikeren Leslie Flower er ved at dø på grund af sine forbrændinger. Han skal under lægebehandling straks. Han søger hjælp på ejendommen Overgård i Møborg, hvor ægteparret Maren og Martin Madsen hjælper ham. Besætningen deler sig i 2 hold, men kaptajnen Josh Abekasis og radiomanden Kent Walker bliver taget til fange af tyskerne. De 3 øvrige besætningsmedlemmer fortsætter den paniske flugt og når til Eleanor og Marinus Poulsens ejendom i Møborg. Så blev jeg banket på vinduet. Var det her? Og, ja, det var her. Og så siger jeg til min far, lad være med at lukke op. Så siger min mor, du har altid været stolt af, at der ingen tysker har været her. Nu kan du tro, vi har dem. Og vi vidste jo i forvejen, der var skulle den engelske flyver ned ude i Gørding ved hvem. Så lukker min far alligevel op. Det er Richard Robert Gee, som sammen med sine 2 kammerater beder om hjælp. De bliver lukket ind. De er stærkt forbrændt. Huden fra hans tændinger og nedad, det var helt brændt op. Det sad i sådan nogle ruller hernede, der går fra. Hvordan reagerer din far så? Ja, han var jo lidt betænkelig ved, selvfølgelig. Det var vi andre jo også. Han satte sig ned på bænken over ved vindueskarmen i stuen. Så siger han, søster, hvad gør vi i den situation her? Så gik han om halsen, og så sagde jeg, far, ved du hvad, uanset hvordan det ser ud, så skal tyskerne ikke have dem. Gerda renser englændernes sår, de får mad, og familien gemmer englænderne i en udhulet høstak. En dag bliver den 12-årige Gerda sendt ud til høstakken med en madkur til englænderne. En tysk motorordinans og en dansk SS'er ser hende. Og de stopper så mig, og så siger danskeren til mig, han stod af motorcyklen og kom over til mig, og så siger han, hvad har du i den kår? Jeg sagde ingenting. Hvordan reagerer du? Jeg blev nærmest kold, iskold. Og så siger han, når du ikke vil fortælle mig det selv, så må jeg jo se efter. Og så hæv han det viskestykke af. Hvad gjorde tyskeren? Ham her, han så tager det viskestykke væk og ser, at der er mad i. Så sætter han motorcyklen og går over bag ved mig og holder en pistol om i nakken af mig. Det her med for i hold der. Og den blev han stående med der. Og SS'eren siger så til mig, og hvor vil du så fortælle mig, at du skal hen med det mad? Så siger jeg til ham, at jeg skal ud i den ejendom. Og fruen er syg. Nå, sagde han. Tror du, det er helt rigtigt, det du siger?
Så sagde jeg, ja, når jeg har sagt det, så passer det. Og de blev ved at krydsforhøre mig. De spurgte, hvor jeg kom fra. De spurgte, hvorfor det var mig, der gik med det, og hvorfor ikke min mor gjorde det, og så videre. Og så gik tiden. Hvor lang tid? Det er omkring 2 timer. Gerda Poulsen slipper, og de 3 englændere forlader høstakken og begiver sig på en dramatisk flugt. 200 kilometer til fods tværs over Jylland med tyskerne i hælene. Efter 23 dage i Danmark bliver de sejlet fra Grenaa til Sverige, og derfra kommer de videre til England. Burt Winwood og Ray Harrington var under krigen makkere i en moskitojager. Den 5. april 1945 er de på togt over Danmark i lav højde, da den ene propel rammer en bakketop. I was just totally absorbed by the flying requirements to get it down in one piece. Ray og Burts Mosquito var nu nået til Thy og blev tvunget til at nødlande her til venstre for hovedvejen nord for Bedsted. Hell of a noise when it hit the ground, and I was, well, I think to use an expression, I was probably keeping my legs tightly closed, I think, because waiting, was it going to explode or wasn't it, you know? Få timer tidligere blev flyet gjort klar her i Banff. Nu stod det som et attraktivt bytte for tyskerne på en mark i Bedsted. I said to Bert, I think we've got to burn this aircraft. It's got a lot of secret equipment on it. We pulled the parachutes and pushed them down into the cockpit and fired. We found the very pistol and fired shots into that, and it caught fire. Historien bredte sig hurtigt i lokalområdet, også til modstandsmanden Christian Hammer. Han var gået under jorden som Hans Christian Svane efter et mislykket attentat mod tyskerne. Det var jo temmelig mange flyvere, som faldt ned, eller blev skudt ned herover. Men når flyvere de kom ind og søgte hjælp, så ringede de til dansk politik, og så kom der jo en dansk politikbetjent, som ringede til tyskere, som kom og overhentede dem. Sådan foregik det, desværre. Det var helt forfærdeligt. Helt forfærdeligt. Christian Hammer, der var leder af en lokal modstandsgruppe, blev ringet op af en fra gruppen. Der er nogen, der har fortalt ham, at der var noget andet end den engelske maskine derude. Og der var 2 flyvere, som var helt uskadt. Da de øvrige fly fra missionen kom tilbage til Banff, blev der udsendt flere tragiske telegrammer til de pårørende. I came home from work, and my mother opened the door, and I just took one look at her face, and she said, "Oh, my darling, I've got the most dreadful news for you." And she told me, I don't know how I staggered into the house, but I can remember my little dog, who wanted to be welcome, was scraping up my coat, and I wasn't taking any notice of her, and I clutched onto a chair and almost fainted. I can remember saying, I don't want my life. Efter 2 døgns flugt fik 2 af Christian Hammers modstandsfolk englænderne her til Thisted, hvor de fik tøj og falske ID-kort. They had the forms for the identity cards, but they had to stick this photograph on. They looked through their family albums to see if they could find 2 faces which looked remotely like ours, and they stuck them in. En modstandsmand fra Mors, Walter Pedersen, skulle nu sammen med en vognmand køre englænderne til Nykøbing. Men de måtte først passere vagtposterne her ved Vilsundbroen med deres falske ID. We both realized that this might well be the end of the journey, sort of thing. Fordi englænderne nu var klædt i civil tøj, kunne tyskerne dødsdømme dem som spioner. Klædt i uniform ville de blive behandlet som krigsfanger. Hvis de blev fanger af tyskere, så når de havde uniform på, så var de spioner, så skød de dem på stedet. We drove in this taxi down the slope to where the soldier was, and he was dressed like a German soldier, you know, with the bandolier with the hand grenades on and
all that and a rifle. Der var ingen tvivl om, at de ville have kørt selv om de var blevet stoppet. Det var slet ingen tvivl om. The Danes, whilst we in the back trying desperately to look unconcerned, the Danes engaged them in quite a lot of laughing chatter and so on. And he just took our cards, the soldier took our cards and hardly looked at them, handed them back, which was a brilliant piece of acting on the part of the Danish driver and his colleague. Englænderne kom nu til Nykøbing, hvor de tidligere var blevet angrebet af tyskerne. Her mødte de Ejby Nielsen, en af den jyske modstandsbevægelses øverste ledere. Han var også under jorden i Nykøbing. Det var på dag 2, da Betty havde fået besked. Well, you just had to imagine that the plane had crashed and he died quickly. And that there would be a grave probably somewhere over in Denmark. You just existed, I suppose. I lost a lot of weight and didn't eat. The thing was that during that time I didn't hope. I thought it was best not to. I just was trying to get myself used to the idea that I'd lost him. Englænderne boede nu her i et kolonihavehus i Nykøbing. Ejby Nielsen, da han så dem, han skyndte sig og tog dem med til fotograf, så de fik lavet nogle ordentlige billeder. Somebody had a Leica and took photographs of us. Og så fik han lavet noget rigtig legitimationskort. Still fake, but newish looking. In fact, we were told to wiggle them around a bit to make them look a bit more used. En uge efter missionen på Kattegat og nødlandingen i Thy, lykkedes det dem at få en hemmelig besked hjem til Betty i England via modstandsbevægelsen. Their father telephoned and he read it over the phone and we rejoiced together and he said, well, we'll still be careful and watch and pray for the best. I telegrammet står der blandt andet: Raymond Harrington landede i besat område, men han er i live og har det godt. Desuden at Betty skal sørge for at holde den gode nyhed hemmelig. Hvis det slipper ud, kan det betyde, at hendes kæreste bliver krigsfange, og at dem, som gemmer ham, uden tvivl vil få dødsstraf. I'd already asked one of the squadron leaders at the ministry if he could do anything to make inquiries, and he was making inquiries through the Red Cross, and I had to tell him to stop everything. And I remember the RAF personnel at the ministry saying to me, "Oh, this looks like really good news." Med de nye identitetskort var de 2 unge englændere dristige og bevægede sig ud i Nykøbing, hvor der var mange tyskere. Blandt andet gik de en tur ned til havnen. We went down to the Limfjord. There was a bit of a small crowd along the edge, and they were Danes and Germans, I suppose, but they were all affably making jokes with the German sailors. They were all in quite a humorous and friendly mood. And so we stood there in amongst the other people there, rubbing shoulders with them. This chap was painting the outline of the mosquito on his funnel with great joy, and everybody was sort of, that's bad, do that better there, and all that sort of thing. We stayed there 20 minutes, half an hour before they dispersed, and we dispersed. Fra Nykøbing skulle de 2 englændere med toget via Skive til Aalborg, og derfra via Strandby til Sverige. Men i toget på vejen til Aalborg var de nær blevet afsløret, da Bert tilbød sit sæde til en fornærmet dansk dame. What the hell are you doing? What do you think? I can't stand up on my own or something, something like that. So Bert was told off, and he was unfortunately not able to move very far because the train was moderately full, and I had about half a dozen German soldiers in uniform, guys who were going onto a post or on leave or something, and they started twisting their heads round. They'd up to then be
doing the usual thing of telling jokes and all the rest of it. Fortunately, she stopped squawking fairly quickly after that. Everybody settled down. I Aalborg måtte modstandsmanden Just Karl Pedersen gå under jorden, ligesom også kammeraten Tolstrup, der var leder af modstandsbevægelsen i Jylland. De blev konstant jagtet af Gestapo, der brugte alle metoder for at stoppe Tolstrups virke. Når han boede i en villa et eller andet sted, sådan noget, ikke? Så kom de, og så sprang de luften. Det var skånselsløse Gestapo. Det er jo ikke sådan småtteri, det er jo ikke en juledag, det her. Just Karl Pedersen var Tolstrups højre hånd. Da han gik under jorden, blev han flyttet til fiskerbyen Strandby, hvor han fik ansvaret for transporter af flygtninge og våben mellem Jylland og Sverige. I sin oprindelse, der er det et spørgsmål om at få flygtninge ud af landet. Ikke? Folk, som er nervesammenbrud og så videre, eller nogen, også ofte nogen, som vi synes, at vi trængte til at få væk, de var for at snakke sag og sådan noget. Ikke? Indimellem kommer der så jødiske flygtninge. Der er en del jøder, ikke? Ray og Bert kom her til fiskerbyen Strandby få dage før tyskernes kapitulation. Billederne her er filmet få dage senere. Mens de ventede på, at deres skib kunne sejle, blev de indlogeret hos Just Karl Pedersens venner, fiskerfamilien Åen. De tog alting, fordi de havde altid været her med sig. Der var ikke nogen tvivl. Vi stoler på dig, Just, og vi stoler på vor herre, så er det godt. I Strandby ventede de på, at modstandsbevægelsen skulle befri en af deres frontfigurer. Maleren Carlo Vonsen, der lå på et hospital i Sønderborg. Han var blevet tortureret her hos Gestapo i Aalborg. Og ved Sønderborg, ved hans seng, der sidder der konstant 2 soldater på vagt. Det viser sig, at disse 2 soldater, de er østrigere. Og det kan ikke lide krigen. Det er der ikke noget at sige til dem. Og det vil godt være med til en befrielse under forudsætning af, at de kommer med. Det lykkedes at få befriet Carlo Vonsen, men han blev fanget igen på vej til Aalborg. Kun østrigerne slap igennem her til Strandby. Og så skulle jeg sørge for at overtale mine fiskere til at tage 2 tyskere med uden betaling, nemlig Vonsen. Det var en af de vanskeligste situationer, jeg har været i, at man nu pludselig, fordi trods alt ligegyldigt, hvordan man vender og drejer det, så er det med livet på højkant hver gang. Da Ray og Bert endelig skulle afsted med dette skib, FN Mågen, var det altså i selskab med de østrigske soldater. I wasn't as surprised as all that to find that the resistance had done a trade-in, as it were, with a couple of Germans who'd done something useful for them. Den 2. maj, 28 dage senere end planlagt, landede Ray og Bert igen i Skotland. Bert tog til Birmingham og Ray videre til London. Then I can remember his father ringing me and saying, I've got somebody here I think you might like to see. I was upstairs in my parents' bedroom looking out the window, and I heard the front door go, and They said he's upstairs and he was sitting in the bedroom. Heard steps, and I thought, that's got to be Betty coming up there. It's got to be. I think we did, obviously, rush to each other's arms and kiss each other, but it was almost like meeting a desirable stranger. And we sat holding hands and didn't speak for ages. It's not real. It didn't feel real for, I think, perhaps a week before we settled back into our old ways. Efter krigen blev Ray og Betty gift i England med Bert Winwood som forlover. Med til brylluppet var Rigmor Åen, datteren til den fiskerfamilie Ray og Bert boede hos i Strandby. Og her har Ray og Betty senere besøg af familien Åen i Tenterden.
De 18 døgn i modstandsbevægelsens hænder i Danmark fylder meget for Ray og Bert. Her genser de deres flugtrute i Thy og Nykøbing sammen med Christian Hammer i 1991. Og senere i 1995, på 50-årsdagen for kapitulationen, var de på besøg i Aalborg. We've been married now 62 years, and every year of that 62 years we owe to the people who saved him. That's how we feel. Det blev et stærkt minde for Gerda Poulsen. Efter krigen forsøgte hun i adskillige år at få kontakt til englænderne. I dag har hun et billede. Det billede her, hvem er det, Gerda? Det er det. Og du smiler sådan, når du... Ja, det gør jeg da. For det er da for mig guld værd. Og du vil gerne have mødt Dick i dag, vil du ikke det? Jo, det vil jeg da. Hvad vil du så have sagt til ham? Men det ved jeg ikke nu lige, hvad jeg vil sige til ham. Prøv at se der. Det er... nej. Hello. Come on, cheer up. Oh, you're wearing my badge. Come on, don't cry. No. You remember me? Yes. Good. It's a long time ago, isn't it?